For mig handler herretøj om at tage fra, at fjerne alt det, som ikke er nødvendigt, og komme ind til en eller anden form for kerne. Da jeg startede med design, der vidste jeg ikke noget om det. Og det lå ligesom ikke i kortene, at det var det, jeg skulle lave, men sådan blev det, og fra jeg startede, har det ligesom altid blivet ved med at give mening, at det var det, jeg skulle lave. Nogle gange så kan processen med at designe tøj være meget langsomlig, og for mig er det vigtigt at lave projekter, hvor at jeg ligesom bliver rusket væk fra min sådan, fra det, jeg er vant til at komme ud på glat is og prøve noget andet. På den måde var det lidt mere at få lov til at lave et frimærke, ligesom komme væk fra sine faste rammer og lige pludselig lave noget, som man reelt ikke vidste noget som helst om. Der var rigtig mange ting ved at lave et frimærke, som var enormt spændende og meget fascinerende, og en af tingene var, hvor mange mennesker, som der faktisk er til at lave et frimærke fra start til slut, og bare for man designer til man har et frimærke, hvor mange led det skal igennem. Det led, som var mest fascinerende og inspirerede mig mest, var selve graveringen, hvor det foregår i målestok 1:1. Når jeg designer, så prøver jeg ikke at være bange for at lave fejl, men at arbejde med mine fejl. Og være bevidst om, at ting, som jeg laver nu, som giver mening for mig nu, kan jeg måske kigge på om 5 år og kigge tilbage på og tænke, at det var forkert, eller det er grimt. En anden ting, jeg synes er enormt fascinerende ved frimærker, er, hvordan noget, der har så lille en størrelse, kan påvirke så utrolig mange mennesker. Kontra det tøj, som jeg laver, som på en eller anden måde mister sin værdi, falmer, bliver slidt, så bevarer frimærket jo sin værdi indtil den dag, det bliver brugt. Det synes jeg er ret fascinerende.